Hvad så? Velkommen til en ny episode, som lige bliver optaget igen. Episode 3 af San Andreas. Biken, den står der stadig. Så skal vi se, om vi ikke kan finde nogle billige løber. Kæft, kom ind, altså. Ja, det er... Vi gider ikke have bilen mere. Det er motorcyklen, og der er ingen, der skal få glæde af den, så... ind og ud, og sådan væk. Ja, hvorfor virker det så ikke? Ja, prøv at se det der lort der stadig. Jeg tror faktisk godt lige, jeg kan bruge det herhenne. Wow, I kan sgu da ikke bare gå 3 ved scenen, vel? Han er vild ham der. Skyder ham bare. Hvad så? Skal jeg nok tage ham for jer, drenge? Hey, home, where you from? From your mom, man. Oh, you're too kind. From the net, yeah, man. Come on, show me what you got. Ja, i nogle episoder der vil der selvfølgelig også komme skyd altså de når de kommer ud dem der. Skal jeg ikke redde dem? You got a death wish? You from around here? Maybe you don't understand me. Ah! I'm bulletproof, homie. Let's get him. Oh, look, a gun. Politiet går hvor der over sådan en idiot. Jeg tror fandme lige at jeg nakker med min Uzi. Bare lige sådan hurtigt. Sådan ikke noget tilkalde nogen. Ja, det gjorde han så. Fede desløs. Hopper her. Sig til kopsten. Det er det kraftigt, hvordan kan de være så hurtige her? Det var shit. Au. Kom nu over, mand. Shit, det lyder som om man skulle tage skide, mand. Jeg skulle lige tage skide. I gonna kill them now. No, you doesn't. Ja, og jeg er pisse ligeglad med at slå dig. Det er løgn. De kan fandme ikke se mig hernede. Løb nu. You don't want me to stop running? No, du skal skynde dig at løbe, mand. Jeg kan ikke finde ud af... Skal lige have pusten. Anyone and online på stream. Det fik jeg lige at vide. Om under 5 måneder, der har jeg en pro computer, og så kan jeg livestreame. Og jeg kan kraftedeme. Det er ikke det eneste jeg kan. Jeg kan spille alle de nye spil 100% uden at lægge. Og de har alligevel set med sådan nogle penge.
den der. Jeg skal op med, jeg skal med. You think I'm gonna give up? Hvad fanden laver han? Så er sgu da perfekt. Screw you! Dit skreg. I ain't backing down, bitch! This one's all yours. Slow down, creep. Creep. Oh I'm about my. to lose my temper. Go, go, go! Det er fandme løgn. Du bliver ved med at vide, hvor jeg er, mand. Fanden der er en, der har lavet mor der. Jeg gider ikke skyde ham, jeg skåner ham. Kæft, en idiot, mand. Hvad fanden er du ved mig? Everybody move in. Ain't you all Det er lige, mand. Wow, hvor mange er det ikke lige ved at se, mand? Fed pikhoveder, mand. Ej, jeg vil dø nu. Prøv at se ham, når han er i gang med at knalde hende. You're bad luck. I'm in a shitty mood. Det er pik. You dick! Go Street Mama, suck my dick. Fight, fool! I just killed Turn that down. chump Carl Johnson. Det var så dejligt. Jeg ved. Jeg tror også, det var det for den her episode. Se mig i næste episode, hvis du kunne lide den. Jeg håber, I kunne. Jeg elsker det. Jeg elsker jer. Hvis der kommer flere videoer ud, så have en god jul i morgen. Men jeg ved, der kommer en ud i morgen. Nemlig nytårskalender. Og jeg glæder mig fucker vildt meget. Like og subscribe, hvis I kunne lide videoen. Vi ses i næste episode af The Motherfucker San Andreas and San Andreas GTA. See you later, alligator.